Jeg vil rigtig gerne fortælle en historie. Jeg vil gerne fortælle en historie. Jeg vil gerne dele en historie med, som gjorde ret ondt på mig. Jeg var 19-20 år og ville være skovfod. Jeg kiggede op på skærmen og kunne se, at det tog, jeg skulle med, det var aflyst. Fordi jeg er ordblind, så fik jeg lov til at aflevere en computerskrevet stil. Lige pludselig så lukker han nærmest mappen i og siger på her, at det er fint nok, men altså, du kommer ikke ind her. Og jeg kan huske, at jeg sad og græd. Så kan jeg se, at de andre er i gang med at brænde min stil. De sagde, at jeg var bare dum, og at det var jo snyd. Han efterlod mig med en følelse af at være mindre værd, at jeg ikke kunne bruges til noget. Der væltede hele min verden. Hvilket fik mig til at føle, at jeg virkelig ikke hørte til. Det var som om mit system det gik fuldstændig i panik. Men jeg havde bare et handicap, som de ikke forstod. Havde der bare været en mulighed for, på en eller anden måde, synliggøre. Så ville de måske se, at jeg kæmpede. Så tror jeg faktisk, at historien havde været anderledes.